Jeg har siddet og set de gamle clips, og jeg kommer til at hver gang. Det er det mest cringe af musik nogensinde. Vi er de dreng, der lægger sten. Man er Nino. Vil gerne lægge en movie, jeg er den sorte Tarantino. Mit navn er Michael Williams, og jeg har lavet et nummer, der hedder Nino. Jeg gik i 2.G, så blev jeg så nomineret til en pris, der hedder Enes Kanin. Det går på ham, der er mest aktiv, kan man godt sige. Og så skal man lave en kampagnevideo. Så lavede vi et track, og så lagde vi det så selvfølgelig ud inden gala, og det fik måske 10 eller 20.000 views første dag, og så var jeg sådan, okay, shit, hvad fuck sker der? Jeg vandt så ikke prisen, kan man sige, men altså, blev bare tørstig, investeret i en mikrofon til 700 kroner på Amazon, lavede flere og flere sikkede bare beats her og der på YouTube. Jeg kiggede midt om natten, min noir, den er pino. Se på kun det fineste, stilen Gambino. Jeg cooler med en bitch i mit in-house kino. Netflix er dødt, så vi kan chille lige nu. Vi er de dreng, der lægger sten. Man er Nino. Vil gerne lægge en movie, jeg er den sorte Tarantino. Det er nogle tøser, der på tøs, så de har det helt fint. Og har et plug til en stylist, hvis du vil have stil op. Vi er de dreng, der lægger sten. Nino handler vel i bund og grund om, at jeg drømmer mig væk. Der var bare en masse lort på det tidspunkt, som fuckede mig lidt op. Da jeg skrev Nino, var jeg fuld stresset, følte jeg. Jeg starter med en eller anden lorte til sin mikrofon. Og så sidder man bare derhjemme med et eller andet lorteprogram. Og så lige pludselig, så har man label, og så har man management, og så glemmer man hurtigt, hvad man lavede, og hvorfor man lavede det. Jeg har mistet fuldstændig sovsen, altså. I dag, så vil jeg sige, at jeg er fuldstændig tilbage til den måde, jeg lavede musik på dengang. Når jeg går i studiet, så er jeg helt samme tilgang, som jeg havde dengang. At jeg skal bare gøre mine ting, uden at tænke på, at det skal være det næste store, eller det næste et eller andet dit og dat. Så jeg føler, at jeg har lavet en fuldstændig uvending og tilbage i sovsen, som jeg starter med. Og det er jo det, der er fedt ved at lave musik også, at man ligesom kan bruge det til sine egne benefits. Jeg føler, at jeg har rykket mig fra at være sådan joke-musik til sådan, nu er det noget, jeg fucker med.